Dette er et af de virkelig ambitiøse værker i dansk rock. Det er Sune Kølsters The Rock History, og det er et projekt, som filmmusikkomponisten og manden bag guddommelig galskab punkbandet har arbejdet på i over 15 år. Sidste år kom det så som en dobbelt vinyl, og det er et forsøg på at fortælle rockens historie i flere lag. Der er musiklaget forskellige stilarter, der er teknologiske ting, indspilningerne er foregået i forskellige studier med forskellige gear, og så er der også et tekstlag, der er et slags libretto, en historie om rockens Johnny, en mands udvikling fra 50'erne og frem, eller er det måske unge til forskellige tid. Alt det har man mulighed for selv at opleve os selv og stifte bekendtskab til. På fredag på Rockmuseet i Roskilde, for der opføres The Rock History på museet. Det er kun anden gang, projektet bliver opført live. Og spørgsmålet er jo selvfølgelig, om Sune Kølster og hans musikere kan have et så ambitiøst projekt i gang live. Men det er værd at møde op på Rockmuseet i Roskilde på fredag og møde The Rock History og Sune Kølster og hans musikere. Så lad os ses der.